Hej, her er det Jimmy fra De Glade Drenge, der gerne vil give en lille update på, hvad der kommer til at ske i den nærmeste fremtid. Vi har blandt andet Come By Yay, som vi skal ind og indspille i morgen. Der vi super meget til. Senere på året forventer vi, at vi kommer ud med en ny single, der hedder Den Lille Dreng, som Jes Jessen står suverænt for. Den glæder jeg mig personligt meget til at indspille, så det skal sgu nok blive stort. Ellers kan I også forvente en sang, der hedder Majestætiske Ørn, som forhåbentlig bliver indspillet inden årets udgang. Men mere om det senere. Jeg håber, at I alle sammen har det godt derude, og at I får en dejlig dag. Hej hej.